Ej, det er no way, det der. Det skider jeg på. Det her, det er iPhone-killer der. Hvad fanden sker der? Okay, prøv lige at komme, Fev. Du kan lige prøve at se her. Jo, hvad så sammen, og jeg er velkommen til den her video. Mange har nok set den video, hvor der er, jeg unboxer den her mobil. Og det er fordi, det er OnePlus 5. Jeg er rigtig glad for den, den er udmærket. Men ligesom hvis man er sådan en social mediebruger, som jeg er, jeg bruger Facebook, jeg bruger Twitter, jeg bruger Instagram, jeg bruger Snapchat. Stort set alt, hvad man kan bruge. Ikke LinkedIn endnu, men alt, hvad man kan bruge, ikke også. Og derfor, der skal man ligesom også have en mobil, der ligesom holder til det, fordi man er on the go, man skal tage nogle gode billeder og sådan noget shit. Men den her, den har ikke det vildeste kamera igen. Men jeg gider ikke iPhone, fordi det er dyrt, det er ikke specielt godt. Men Google Pixel 2, det er nok den bedste mobil, man kan få lige nu, med i forhold til kamera i hvert fald. Den har clean Android, den får hurtige opdateringer, og den er bare så mega lækker. Derfor valgte jeg så at købe den her inde på eBay, og jeg fik den til omkring et eller andet 5.000 eller sådan noget. Så det er lige omkring 1.500 kroner mere end den her. Godt nok, ja, det er lidt dyrt, ikke også, men altså stadig, den er lige en tak billigere end iPhone X, og den er altså lidt federe. Den har så godt nok ikke face unlock, men den har en fingerprint scanner bagpå, som der gerne med en af de hurtigere, lige så hurtigt som den her, hvis ikke hurtigere. Og jeg fik så to cover med til den pris, og så har jeg sådan noget beskyttelsesskærm her, ligesom til at starte den op. Men vi kan lige prøve at starte den op en gang, så lige se, hvad den siger til det. Nå, vi skal lade dem, kan jeg se. Vi kan lige se, hvad der er i pakken her. Den er selvfølgelig købt fra USA af, så ja. Jeg skal jo også join det skib der med ingen headphone jack. Men den er vandtæt, så det er altid noget. Den til en vis grad. Den er vandafvisende. Vi skal lige lade den her mobil, og så skal vi lige i gang, og så skal vi lige prøve at teste den lidt, og lige se, hvad den kan i forhold til andre mobiler. For jeg har set lidt reviews af den, og hvad den kan. Og den kan faktisk lidt ekstra i forhold til den her og mange andre telefoner i det hele taget. Okay guys, got it up and running, kindly. Den har så en pin på, da vi åbnede den, så det var vi nødt til lige at reset. Så vi skal have SIM-kortet herovre fra. Bum, sleek and thick. Du kan løse den op ved hjælp af din tidligere. Nå, det er fordi, der har haft en pengekoder på, jo. Oh my god, ja, det er fordi, jeg købte den brugt, og så han ikke fjernet pengekoden, den store bøf, der har solgt mig den. Så må jeg vente på, at han svarer på eBay. We're back, and vi har fået koden frem der eBay-sælgeren der, så nu kan vi godt komme ind. Men det, der er så smart ved den her enhed her, det var ikke på min OnePlus, der satte den op. Der man bare kan smide et USB-C kabel i, og så connecte med sin gamle smartphone, og så virker den ene sammen. Nu siger den så godt lige vil have en forbindelse, så det skal den også få. På bum, check din anden enhed, og det er egentlig ikke svært at gøre sådan her, når man skal kopiere dataen over, men det er ikke så meget sådan alt det der sikkerhedskopiering og alt det fisk, det er ikke det, vi skal igennem. Det, vi skal igennem, det er, hvad den her mobil kan, som den her ikke kan, og som mange andre Android-telefoner ikke kan. I kan nok godt spørge jer selv, fordi nu har jeg ligesom, jeg har brugt den her OnePlus, eller jeg har i hvert fald også snakket meget om den, og så undrer det jer måske lidt, at jeg ligesom er bare skiftet. Og det er egentlig ikke fordi, at jeg er bare blevet sponsoreret og betalt af OnePlus, det er fordi, jeg synes reelt, det er en god mobil, men hvis man betaler lidt ekstra, så får man selvfølgelig lidt bedre, men som jeg synes, det er så god igen. Måske kameraet. Men problemet er, Sony, Huawei, Samsung, alle de der firmaer der fra Korea af, deres kamera, det er så mærkeligt, fordi de der koreanske tøser der, de kan godt lide, når ens ansigt er sådan helt fedt ud, og man ikke har nogen bumser. Det ser rigtig mærkeligt ud, synes jeg i hvert fald. Så det er ikke noget, jeg gider have, men det er sådan noget, kameraerne de har. Så på deres marked, der er det sikkert fint nok, men på det danske marked, der er det ikke så fedt. Og det kan godt være, at I ikke synes, der er sådan noget på, men og det kan være, at I ikke bemærker det, men jeg bemærker det i hvert fald, og jeg kan også tydeligt se, når folk de bruger en, ligesom en, hvad kan man kalde det? Ja, sådan nogle koreanske mobiler. Den er så også teknisk set fra Kina, ikke også, men softwaren den har de lavet sådan til det europæiske og amerikanske marked. Det har de ikke rigtigt på Samsung-enhed og sådan noget. De der koreanske der har de ikke taget de der features af, så det systemet er ligesom lavet til sådan noget Korea, der også derfor designet det ser sådan lidt mærkeligt ud. Og i øvrigt, faktisk så er der faktisk ikke nogen grund til, den fås jo i to modeller, 64 GB og 128 GB. For det meste, hvis det var, jeg ligesom skulle filme min mobil op, så skulle det nok være med video og billede. Hvad vil du sige, Fev? Video kun. Ja, video også. Men du kan jo, altså Google Pixel-enheder, der har du alt det data, du skal bruge i skyen. For eksempel på en Apple, hvor meget koster sådan 20 GB iCloud data eller sådan noget. Nej, det koster et eller andet, det koster noget. Det er faktisk cirka det samme som Google. Ja, men altså her, der får du alt det, du har plads til, så du kan have 200 GB video, som du har optaget rundt omkring i verden. Og så når du kommer på wifi, så uploader det direkte. Det vil ikke sige, hvis jeg tog et billede af Fev lige nu, så vil det blive opdateret direkte til min Google-konto, og så kan jeg kigge det på min computer, når jeg kommer hjem. Så længe jeg ligesom er på wifi. Det kan også være, hvis jeg er på 4G, så skal jeg ligesom tillade den bruge data. Så står der så, hvad den skal kopiere. Der står så 6,1 ud af 48 GB. Det er lidt mærkeligt at bestille 64 GB, men det er nok fordi, den har allokeret noget data i baggrunden. Så nu står der 4 minutter tilbage, så det venter vi egentlig bare på. Og med det her, så overfører den også sms'er og alt det fisk der. Da jeg satte den der op første gang, der havde jeg ikke sms'er og alt det der, så det var basically en ny mobil, men med de samme apps på. Så den kopierer kun apps normalt. Det her med USB her, det er meget mere fan af, fordi så kopierer den alt, hvad du skal bruge. Billeder, samtaler, settings, alt hvad du har liggende, i stedet for at du skal til at lave ny på det. Jeg tror faktisk, at det der med sms'er der, det er et problem, for så jeg ikke kunne finde gamle sms'er, når jeg skifter mobil. Så hvis man tit skifter mobil, så er det
selvfølgelig en god ting, hvis man kun gør det en gang om eller sådan andet år eller sådan noget. Så er det ligesom lidt hvad det er. På den der kunne man godt, hvis du havde en OnePlus 3 eller du havde en iPhone eller en Samsung, så nu der kan du faktisk godt få den overført med det der. Der har man en app der hedder OnePlus Switch. Jeg ved ikke om den virker på alle enheder, alle Google enheder, men den virker i hvert fald på OnePlus, og så kan du så få din software fra en iPhone eller fra en Samsung og så derover, der kan du så få beskeder, du kan få billeder og sådan noget. Før der kunne man kun få apps over. Det er godt nok de har fået det, men det burde man også ligesom forvente. Hvis du køber en ny iPhone, så får du alt med over det. Android, de har været lidt bagud på det punkt der, men det er de fået fikset nu. Så vi skal lige bare vente på, at den er færdig med at sende data over, og så er vi lige straks tilbage. Så er den færdig nu, og der står billeder, video kopieret, kontaktpersoner kopieret, musik, opkald, sms og alt er basically ligesom kopieret. Så jeg tror faktisk, at det næsten er lige så god som den gamle. Så skal den lige forberede de sidste detaljer. Det må den godt blive hurtig med. Hvad der er specielt med den her mobil i forhold til alle andre, for eksempel den her, det er et. Jeg vil så sige, for et headphone jack, det har den ikke. Og det er ikke noget specielt, for eftersom alting. Men det har OnePlus. Så guys, hvis I bare vil have en mobil, som der lige efter jeres hjert, så er OnePlus stadig to go, fordi den har ikke headphone jack. Nu bruger jeg selv Bluetooth, så det har ikke været nødvendigt med det der i det hele taget. Men så skal vi lige vælge en launcher her. Pixel eller Nova launcher. Jeg må tage Pixel, for jeg kan godt lide, at searchbaren er hernede i bunden. Men prøv at se, hvis man lige sådan, kan man se baggrunden bevæger sig? Det er så. Det er drenge, det der. Men ja. Jeg kan se beskederne er heroppe. Hvad med apps? Skal den overføre appsen, eller ja, den skal lige downloade det. Men guys, det vi kan prøve, det er, at vi kan prøve at gå ind i kameraet, og så se, hvor godt det er. Kameraet og linsen, den er heroppe i forhold til, den er lidt mere inde på midten på OnePlus'en her. Men hvis vi lige prøver at tage kameraet her. Ej, det er faktisk ikke så slemt. Det tror jeg faktisk, det var slemmere. Nå. Men det her kamera, det er også noget HDR. Altså kameraet, eller selve mobilen, det er noget helt nyt. Jeg tror også, Apple de har det, mener jeg, på deres nye iPhone 8 og iPhone X. Men den har en hel chip kun til kameraet, så du kan tage billeder og sådan noget shit. Fordi også, der ligesom er en Google device, Android eller Google, så får den selvfølgelig også opdateringer for Google først. Det vil sige, at hvis der kommer nogle improvements til Snapchat, hvor du så skal have en bestemt Android, hvad kan man kalde det? Opdatering, den er først lige for Oreo. Den har haft Oreo i godt alt dens levetid, siden oktober eller sådan noget. Det vil sige, at der er faktisk kommet en update til Snapchat, som der kun virker lige nu på Pixel. Fordi Pixel, de får tingene først, fordi det er ligesom af Google. Og jeg vil ligesom godt have tingene lige når det er ude, og ligesom lige når det kører. Men hvis vi prøver at tage et billede her, der tror man kan trykke på retouching. Jeg prøver at se, det er retouching fees her, ikke også? Der tror jeg, den laver sådan noget. Det ved jeg. Jeg tror faktisk, effekten kommer først på efter, så man kan rigtig se, hvad det er. Det er det, der er det problem. Hvis vi nu siger portræt mode, så zoomer den lidt ind. Men man kan ikke se portrættet, men altså, hvis man lige gør sådan her, og lige tager billedet, så tror jeg faktisk, man får to versioner. Men for den her, der kan man ikke se, at der er noget på, så skal den lige behandle det, kan jeg se. Og det ser jo vanvittigt ud, det der. Ej, den kan ikke helt få det der med der i baggrunden, kan man se det? Den der fucker den lidt op. Men altså, ellers så er den for, det, altså, det den sådan, den ligesom kan finde ud af, det er, at den kan altså godt stå skarp der i kanterne. Men som man kan se her i siderne, ikke også, den er altså, den har også lidt problemer der. Men altså, det er ikke helt dårligt det her. Nu er der også en meget mærkelig belysning. Jeg tror faktisk, man kan... Er der ikke noget med, at man kan sidde og justere på farverne egentlig? Det der er ikke i hvert fald kamera, det skulle i hvert fald være voldt godt. Vi kan lige prøve at så køre ind af kameraet, man har engang lige så godt det er, selvom man ikke har noget face detect. Træt mode. Så kører vi lige ind på fæv. Sådan der. Går vi ind i billedet, skal den lige behandle. Ej, det ser altså vanvittigt ud, det billede der. Sådan kvalitetsmæssigt skal den lige behandle. Så jeg har flot fyr på billedet, ikke, Jax? Det er det. Der har den så lidt svært ved det. Man kan se gardinerne herovre, den har den det nemt med, men reolen her, den fornemmer den ikke rigtigt, det er i baggrunden. Så nu kan man også sige, at du så er så også indenfor. Man kan hoppe tilbage. Ja, det er for det meste kun det der gardin der. Men så er det ligesom også indenfor, så er det ligesom ikke så meget behov for det. Men jeg tror, hvis man er ude for i naturen, det kan vi prøve en gang her i morgen eller sådan noget. Jeg kan prøve at smide en galleri med testbilleder, vi har lavet i løbet af, mens vi optager der video, også for den kommer. For vi sidder optaget nu, til den kommer op. Så lægger jeg lige linket ned under til nogle billeder, jeg har taget med den lige for at teste, hvor godt det faktisk er. Men det jeg faktisk er rigtig interesseret i, det er hvor godt den performer i Snapchat, fordi det er blandt andet derfor jeg ligesom ikke har været så glad for den her. Det er fordi at Snapchat-kvaliteten har været lidt skrald, og sådan er det på alle Android-enheder. Det er fordi jeg har forklaret i en anden video hvorfor, men det er fordi den bruger viewfinderen og ikke selve den her. Hvis man tager et billede her for eksempel, så tager den et billede ind i Snapchat, der tager den bare et screenshot af det her, og der tager faktisk et screenshot af videoen, skal vi se her, finder videoen her. Der tager den et screenshot af det her, og det er ikke specielt god kvalitet, det er bare, det er ligesom, det her, det er ikke processed eller noget, der skal den rendere det samme, der skal den rendere 30 ting i sekundet, men når den tager et billede, skal den kun rendere et frame, hvilket vil sige, det er lidt nemmere for mobilen at tage et frame frem for 30, så der er rigtig meget, den skal fokusere på, så det lyder lidt indviklet, men lad os sige det sådan, hvis du skulle lave 30 skoleopgaver frem for kun én, så vil du nok bruge mere energi på den ene frem for de 30, hvis du havde samme tid til at gøre det. Det kan man lidt sammenligne med, for lige at gøre det lidt nemmere. Men jeg skal lige vente på Snapchat, der er færdig her på, så skal jeg lige se, hvor godt det performer i forhold til den her, om der overhovedet er en reel forskel. Men som sagt, så er der også de her front-facing speakers, altså de her speakers, der er to af dem, stereo speakers endda. Så vi lige hoppe ind på YouTube og se, hvor godt de klarer sig. Stop. Det bliver en dejlig dag. Klokken er 7, men det er ingen sag. Godmorgen, Mika. Kom nu her. Man kan faktisk mærke det hele telefonen, fordi den har det både her og her. Jeg kan ikke umiddelbart bedømme, hvor godt det er, fordi det er sgu lidt en mærkelig oplevelse at lige prøve det første gang. Men altså sådan henover tid, så kan man nok godt føle, hvor stor forskellen er. Men umiddelbart lige der, så ved jeg det ikke helt. Det kan også være, det fordi YouTube ikke har så høj lyd, men altså lyden er ikke umiddelbart højere. Umiddelbart
så Snapchat. Altså hvis vi tager billedet her, vi har lige siddet og guffet noget mad. Umiddelbart så ser kvaliteten ikke noget det stå ud. Men der er også kommet lige en opdatering til det, så jeg ved ikke helt om jeg har den opdateret eller hvad jeg nu har. Jeg kan lige gå ind og tjekke for. Jo, hvad? Tryk her for at få flere oplysninger installeret. Ah, jeg har fået en opdatering. Det kunne være, man skal opdatere. I hvert fald, vi er i februar lige nu, og den har en februar-opdatering. Jeg tror, jeg bestilte den. Jo, jeg bestilte den fra USA, så det er næsten... Det er jo næsten februar, jeg har fået den. Eller det var sådan lige slutningen af februar. Eller det var starten af februar, jeg fik den. Så der opdaterede den ikke kommet endnu. Men der skulle komme en opdatering, mens jeg var i transporten, så jeg kan... det kan være, jeg lige skal opdatere den først. Så det prøver vi lige. Ej, det er no way, det der. Fuck! Det skider jeg på. Det her, det er iPhone-killer der. Hvad fuck sker der? Okay, prøv lige komme, Fev. Jeg kan lige prøve at se her. Er vi ikke enige om, okay, hvis vi lige står her? Nu er der ikke så meget lys på mig. Men hvis du lige kigger her, ikke også? Kan vi, er vi ikke enige om, det sidder gryner rundt deroppe i toppen? Kan vi ikke se, at det sådan fuldstændig bevæger sig grynet? Hvis jeg tager et billede nu, ikke også? Er den inde på, hvis du lige tager den på sådan et skærm her, ikke også? Vi lige tager et billede sammen. Alt grynet, det fjerner. Kan du se det? Alt det der gryn, det for, jeg ved ikke, om man kan se det på videoen. Men alt, der er sådan noget, der det fyrer rundt med sådan noget gryn. Lidt som hvis I har set det der. Nej, det er ikke det, jeg mener. Hvis jeg har sådan en gammel tv, ikke også, hvor der er det der myreræs, alle de der sorte og grå pletter, der bare flyver rundt, ikke også. Det er lidt ligesom det samme som det, bare meget mindre, ikke også. Men det flyver rundt med sådan nogle små prikker her, ikke også. Men hvis jeg tager billedet, så bliver det også lige meget lysere. Altså, og det er det der problemet, det er, at på Snapchat på Android, der tager den ikke et billede. Der er det bare, at den tager et screenshot af viewfinder. Men jeg tror faktisk på den her opdatering, der er kommet til Google Pixel samt Snapchat. Den der, jeg snakker om den opdatering, de var i gang med. Og jeg tror faktisk, de nogenlunde har fået den i gang nu. Men det er fordi, den bruger den der visual processor der. Og det kommer også til andre mobiler i fremtiden. Men på grund af, at det her det er en Google Pixel, så får den altså Android opdateringer først før alle andre Android telefoner. Så det er altså voldsygt der. Hvis jeg prøver at tage et billede her med alt det grøn der. Det er sådan den, jeg ved ikke, hvis jeg lige tager det lowlight. Nu er der kun lys derfra, så det skal vi ikke have. Den enhancer det altså fuldstændig. Jeg synes, det ser voldkvæld ud. Er der ikke et andet sted? Hvis vi lige prøver at gå ud, jeg prøver lige at gå udenfor en gang. Og så lige prøver at lige se, hvor god billedkvaliteten er, hvis jeg sådan har ordentligt lowlight. Hvis man nu er på en klub, man skal have et fedt selfie eller sådan noget shit. Ja, okay, det er sådan lidt slemt, ikke også? Men den får ikke det der grøn der, som hvis man nu er taget. Hvis vi lige tager min OnePlus, den kan vi jo for eksempel tage som eksempel. Der er Foot-besøg. Skal vi lige ned og besøge Foot? Hallo, MTV. Hvad laver du her? Hallo, MTV, and welcome to my crib. Så nu prøver vi med begge mobiler. Skal vi lige tage et billede her? Den er stadig grønne heroppe på. Men det ser også ud til, at den er zoomet længere ud på pixelen. Så det ud til. I forhold til den her, den er zoomet lidt længere ind, men vi prøver. Ja, man kan se, den er meget bredere heroppe på. Så kan man se her, der er den altså pretty damn grønnet. Det er sådan normalt lys. Og der har den altså lidt enhanced billede, vil jeg sige. Så Snapchat, den er altså ved at, på Android, den er altså ved at være deroppe imod iPhone, vil jeg selv sige. Vi kan lige prøve at tage din iPhone X som eksempel. Du sidder bare og lukker derovre i hjørnet. Har du lige din iPhone fever? Okay, så nu har vi iPhone X, Favs og min Pixel her. Den er så ikke cropped ind her, men det er så fordi, den tager et billede efter. Men vi kan prøve. Ja, der har den så lys på, det så ikke. Det er ikke fair comparison. Den er så hurtigt til at process det herover. Den er faktisk sådan, den er nærmest mere grønnet her, og kvaliteten er ikke helt så god her, vil jeg sige, men den er lidt mere grønnet her. Den der ser ud som, de bare skruer op for sharpness, og her der ser bare ud som om, det er bare sådan... Ja, det er bare sådan lidt classic, men den er stadig sådan lidt grønnet, men det er så fordi, den ligesom ikke er så meget lys selvfølgelig. Men altså, det her det er, altså, det er om aftenen her, hvis du sidder om eftermiddagen og tager et selfie på en bænk eller sådan noget. Så jeg vil sige, den ser sådan lidt mere glat ud, kan man ikke sige det der, der er ikke så meget sådan lavet så meget ved det der, men det der, den har sådan lidt mere blevet sådan hvad fingjort, kan man sige, af sådan noget software efter, men det er ikke sådan noget Samsung, hvor det man ligner, man har en eller anden koreansk mærkelig hud. Men jeg vil altså sige, at det her, det er en god update, men det jeg også lige vil teste, det er, fordi Instagram, vi er om Instagram, det lagger på Android, hvis der ikke er så meget lys, så fucker det rundt, og det er jo fordi, det bruger kamera viewfinder. Yes, endelig logger jeg ind, og det tog mig sådan en halv time eller sådan noget, Instagram, det er meget mere pølse, end det burde være. Men vi kan lige tjekke, om Instagram, de har fået det fikset. Der er lyd på, ikke? Det ser sådan ud, ikke? Sådan der. Åh, det ser pølse ud. Jeg ved ikke helt. Er den fikset sådan her? Hvis der er nu optager eller sådan noget. Vi er enige om lyset her, det er ikke specielt godt. Prøv lige vent. Hvis der er, jeg tager den her på min OnePlus, det ser legit ud til. Seriøst. Det giver ikke mening, guys. Det giver ikke mening. Prøv lige. Hvis vi tager her, er vi ikke enige om, den her, den kører 100 gange bedre. Kan man se det på videoen? Ja, hvis du lige tager dig sammen en gang. Der. Hvis man gør sådan her, kan man ikke så ikke se det. Det kører meget mere smooth. Den her. Hvad vil du sige, Foothands? Prøv at se, hvis man tager sådan her. Hvis man tager, hvad der kører mest smooth. Meget mere smooth. Ja, fordi vi ved godt, hvis vi sidder op til en video i Instagram, så lagger det jo fuldstændig. Men altså, alle dem, hvis vi for eksempel tager Casey Neistat, hans Instagram stories, de ser pisse ud. Han er bare sådan sponsored Samsung freak, man. Ligesom nogle tøser Eastplay. Tidhills! Men altså det er luksus. Jeg er den gode overbevisning om, at grunden til, ligesom, at jeg vil have valgt iPhone frem for en Android, det er fordi appsen, de virker så godt derpå. Men Snapchat, de virker perfekt derpå. Instagram, det ser også ud til at virke fedt. Nu skal jeg ligesom prøve at bruge telefonen, ligesom lige finde ud af, om det virker, som det skal. Men det ser altså umiddelbart lovende ud.
at den ligesom tager et billede i stedet for bare et screenshot, som den gør på en iPhone. Nå guys, der var lige nogle ting, som der ikke lige virker som forventet, men det finder jeg nok ud af hen ad vejen, om de der ting, de virker, som de skal. Nu som sagt, Pixel er ikke officielt en ting i Danmark, den skal importeres fra et eller andet EU-land eller fra USA, eller hvor du nu end vil have den. Den er ikke officielt i Danmark, så derfor er det måske, ja, jeg tænker, det er derfor, det er grund til, at de der ting, de ikke virker, som der er lidt specielt ved den. Men at Snapchat, det virker så godt, og det er faktisk den eneste grund til, at jeg har overvejet en iPhone. Og nu hvor de ligesom virker på Android, så har jeg ikke rigtig nogen grund til det. I'm gonna wrap this video up med at sige, at den her, ikke også, den bliver spændende at bruge. Den er lidt unusual, en Android-telefon. Samt at det kamera her, det skal lige testes out in the field, ikke også. Vi skal ud teste det her senere, er vi enige om det? Lige for at se, hvor drengen der er, ikke også. Så guys, jeg vil sige tak fordi I så med, smid et like på den her video, og gerne skriv, om I har den her. Der er ikke så mange, der har den i Danmark, fordi den er sjov nok ikke til salg. Så i hvert fald guys, vi ses i min næste video. Hej hej.